Godmorgen til alle jer, der er mødt op i dag til vores informationsmøde omkring, MBA på Aarhus BSS. Velkommen til, og velkommen til den rejse, I måske er i gang med at tænke over eller blive inspireret til. Mit navn er Christina Jespersen. Jeg er forsker og underviser inden for Business Intelligence og forretningsudvikling, men jeg er her i dag, fordi jeg er studieleder på MBA-programmet. Og det vil jeg enormt gerne lov at præsentere for jer. Hvis I har spørgsmål på noget tidspunkt, så skriv dem i chatten, og så vil vi svare på det løbende, mens vi er i gang her. Det, der skal ske her lige om 2 sekunder, det er, at jeg vil give jer en hurtig indflyv i nogle af de elementer, der ligger måske i jeres overvejelser omkring, hvad er en MBA, og hvad kan den indeholde. Og så har jeg inviteret vores underviser, Philip Schrøder, til at præsentere, hvad er det grund, der sker i klasselokalet, og hvordan er det for ligesom at få noget indsigt i det. Og jeg har inviteret en af vores alumner, Michael Viskum, til at fortælle om, hvordan hans rejse har været, og hvordan han har oplevet hele det her MBA-forløb. Men jeg vil gå i gang med lige at dele min skærm her, så I kan se de slides, der er på det her. Så som I kan se her i forhold til billederne på det her, det nederste, det aflange billede, det er faktisk lige her fra i fredags, hvor vi startede op med semesteret. Men når vi snakker MBA, så snakker vi i den grad læring for livet på det her. Så hvis vi nu skal prøve at give lidt om, hvad er karakteristikerne og karaktertrækkene af vores MBA, så taler vi rigtig meget ind i, det her med, at der skal være vækst versus udvikling. Så når vi er her på MBA'en, så er man her interaktivt. Vi sørger for, at der hele tiden er noget, der kommer med tilbage, og det er ikke sådan noget, man bare læner sig tilbage, og så modtager man. Det er lidt ligesom der også står derovre, det er en en-til-en direkte værdi og anvendelse, så for hver dag I kommer, og en del af med, så får I nogle værktøjer med hjem, I kan bruge direkte, og I bliver også udfordret lige at skulle bruge dem i forhold til det. Samtidig så er det også en MBA er også en udvikling, også en fælles rejse, både i forhold til jeres bagland, men også både professionelt og privat på alle måder. Fordi det simpelthen er den her med, hvad er det for en læring, der sker, hvad er det for nogle forandringer, hvad er det for nogle ting, I måske også får med ind i jeres arbejdsliv, og hvordan de kan gøre det. Så skal jeg også vide, at grunden til, at vi har de 3 logoer dernede, det er fordi, vi er Triple Crown, og det er der faktisk under 1% af verdens universiteter eller business schools, som er. Så I får et kvalitetsstempel på jeres uddannelsesbevis. Og det vil jo også sige, i og med, at I er på et universitet, så er det ikke bare et diplom, men det er en uddannelse. Det vil sige, det er noget, der i den grad også markerer sig på jeres CV, og noget, som alle arbejdsgiver de også kigger på efterfølgende. Men det er jo selvfølgelig nogle af de ting, I også overvejer i den rejse, og den ambition, I har om at komme i gang nu. Dertil kommer, at alle de lærere, professorer og undervisere, vi har på MBA'en, de er eksperter. Som I vil se, udover at vi har film med i dag, men så har vi en pulje på næsten 30 professorer. Det er alt sammen totalt anerkendte i det. Og det kommer også igen af, at vi faktisk på Aarhus BSS er et top 100 universitet i verden. Så på alle mulige måder kvalitet i det. I forhold til, hvornår man så starter og har det her en effekt, og hvad kan vi grunden forvente af det, så vil jeg gerne prøve at vise jer fra vores dimittenter fra 2019 til 2021, hvordan det ser ud fra, da de startede, til de så i 2022, hvor de så stod hen i deres ledelseskarriere. Og det vil sige, at startniveauet for dem, hvilket ligger mellem 2013 til 2017, fordi de jo netop har brugt de her 2 til 6 år på det, men det har været jo nede i, fra lederaspirant til mellemleder. Også dermed sagt, at det her det er for alle, der ligesom er i gang med den her udvikling i at få noget ansvar, vil gerne koordinere, vil gerne have mere indflydelse, vil gerne have nogle værktøjer til at være bedre, til at hjælpe mere kollegaer, være bedre for medarbejdere og alle de der ting i forhold til det. Og som I så kan se på de lyseblå, det er så der, hvor man ligesom står, hvor de stod i 2022-niveau, hvor igen det hele har ligesom flyttet sig. Det kan I også se på, hvordan graferne ligesom i den begyndende ende på den her involvering og ansvarsrejse, ligesom er nedadgående, hvor den stiger, og så den anden vej. Men det er simpelthen den effekt, vi kan måle i det. Så kan man sige, der også det omkring MBA, hvor der også mange, der tænker, jamen, kan vi nu det? Tager det ikke for meget tid, og hvordan det? Der vil jeg godt prøve lige at forklare lidt omkring den balance, vi faktisk har lagt ind i MBA-programmet i forhold til det.
Fordi der er ligesom to elementer i det her. På den ene side, så er det der med at skræddersy den faglige profil, som ligger over i den kasse, vi har, hvor vi jo har 12 valgfag, den kommer jeg lige tilbage til, men der har vi her 12 valgfag, som vi kan vælge mellem. Og så på den anden side, den her med, at man planlægger det fleksibelt over de her 2 til 6 år, hvor vi lige i øjeblikket ligger på et gennemsnit på 3,6, næsten op på 4 faktisk, i det antal år, man bruger i forhold til det. Og det vil jo så sige, at man har mulighed for at vælge til og fra på, hvor mange fag man har plads til, hvor meget tid man har på det enkelte forår eller efterår, men man kan også holde en pause, hvis det er sådan, der sker noget på arbejde, som gør, at man er nødt til at kigge ind i det. Men lad os prøve at kigge lidt ind i nogle af de der fag, bare for at få ligesom en fornemmelse af, hvad er det her, vi skal. Så vi har ligesom de her 4 områder. Så vi har vores forudsætningsfag, vores core, så har vi nogle markedsinnovation, vi har økonomi og organisationsfag. Vores forudsætningsfag, vores grundfag, det er så, strategi, finansiering og industriøkonomi, som alle skal have. Det er dem, vi også anbefaler, man ligesom starter med for at få et indflyv i og fornemmelsen af, hvad er det her MBA for noget, og det at komme tilbage igen. Inden for markedsinnovation har vi de her 4 fag, hvor digital innovation er vores studietur, og af de 4 fag, der skal I så vælge de 2 i forhold til dem, og de 4 fag her, de kører et rul af 2 år. Så vi har lige haft digital innovation, hvor de har været på studietur her i Santa Barbara, Californien i uge 33, og så ruller det med markedsrelationer osv. Inden for økonomi har vi de næste 4 fag, hvor vi her til vinter har virksomhedens internationalisering, så ruller vi med virksomhedsøkonomi, og så fremdeles business intelligence til næste efterår. Og igen, det er 2 af de her fag, I ligesom skal vælge helt selv, hvad der vil passe ind i jeres karriere i forhold til det. Og på organisation har vi så endnu 4 fag, hvor vi her i efteråret kører forandringsledelse, og så næste gang er det HRM, og så kører vi med studietur til næste sommer med den digitale organisation i forhold til det. Og vi har jo, altså, så det er ligesom dem, vi skal vælge indenfor. Og når vi så kigger på, hvad er det så, det betyder, når vi tager de her fag, jamen så er I her 2 fredage og 2 lørdage fra 9 til 18, fuld skrue og frokost fra 12 til 1, og derudover så har I cirka 5 timer om ugen i forberedelse og opgaver og ting, hvor I skal arbejde med det indimellem. Så det er jo ligesom, det er det tid, der ligger i det. Det er også derfor, vi ligesom siger det her med at være der. Så det er ikke hver uge, og det er ikke hele tiden, og I kan vide det helt år frem, der har vi kalenderen for, hvordan her, hvornår det ligger. Så det kan man gå ind og kigge og se, så man kan planlægge og få blokeret det, og få clearet med det private del af det. Og det skal lige siges, vi underviser ikke i skolernes feriedage eller helligdage eller nogle af de ting der har vi undervisningsfri, så der er igen også den her med at have en balance på det. Bare lige for at kigge, hvis man nu siger, at gennemsnittet er 4 år, jamen hvad kunne det så være? Jamen det vil sige, at man kunne have 1 fag, det vil sige de her 4 dage i et efterår eller et forår, og så kunne det være nogle af sæsonerne, hvor man har 2 fag, og så til sidst så har vi så det her masterprojekt, som er ligesom den afsluttende opgave, hvor man laver et projekt af relevans for ens arbejdsplads og den jobsituation, man står i osv., for at få det kørt i det. Og det man gør, det er, når man bliver optaget på uddannelsen, så betaler man jo kun for de fag, der vælges løbende, så man kan sige, det her med, at en MBA, den koster i sidste ende cirka 300.000 på Aarhus BSS, det kommer så kun frem ved, at et fag koster 27.000, alt inklusiv, så kommer ikke noget nyt der. Men I betaler kun for det, I tilmelder jer, så der er ikke nogen binding, der er ikke noget af nogen ting i forhold til det. Og det betyder også, at planen kan ændres undervejs. Så man kan jo lægge sig en plan fra starten, men den kan også ændre sig undervejs. For at give et eksempel på, hvordan det kan se ud, hvis man nu er for eksempel på det her med 4 år, så kunne et program se sådan her ud, hvis man nu startede i foråret 2024. Og så kunne man tage de her fag for at komme hele vejen igennem det. Og det er også noget af det, I kan se inde på mba.au.dk, at I ligesom kan finde ud af, hvordan kan det grund se ud med de forskellige. Hvis man nu gerne vil gøre det kort, på 2 år for eksempel, jamen så betyder det, at man skal have 3 fag på hvert semester. Det vil sige, at man er til stede 12 fredag og lørdag, og det er super hyggeligt. Man selvfølgelig også, man skal bare have tiden til det også. Men det der er værd at notere sig, hvis man vil gøre det på 2 år, det er for eksempel her, når man starter i foråret 24, så læg mærke til, hvad er det så,
Altså, hvad er det for nogle fag, man så ligesom tager på de her 3 år, og så er der masterprojekter, der ligger til sidst, kontra hvis man nu gjorde det til efteråret. Og som I kan se, der er selvfølgelig stadigvæk de samme forudsætningsfag og sådan nogle ting, men det forandrer sig altså en lille smule, hvad det er for nogle fag, man har mulighed for at vælge, fordi der er det her 2-årsrul på det. Så hvis man vil gøre det hurtigt på de 2 år, så skal man lige være en lille smule opmærksom på, hvornår man måske starter i forhold til, hvad er det for nogle fag, man gerne vil have på det. En anden væsentlig ting, som også ligger på MBA, det er jo så, hvad er det for et community, hvad er det for et netværk, man byder ind i. Altså udover, at I kan se, at det er selvfølgelig nogen, der kommer med en eller anden form for ansvar, organisatorisk indsigt og ledelseserfaring. Hvem er det så? Jamen, det er en bred vifte. Og det er det heldigvis, fordi det giver noget diversitet, og det sparker noget læring. Men som I kan se, så er det en meget lang palette af bachelorgrader, og det er en meget bred palette af brancher, vi også har med at gøre. Så på den måde, så er der plads til alle, og vi får den der diskussion med variation ind over bordene, når vi sidder de her 9 timer. Vi er mega fedt at komme hjem. Og det samme gælder også, I kan se, at aldersgennemsnittet ligger lige omkring de 42 år. I forhold til, som I kan se hen her i efteråret eller foråret 23, og I kan også se i forhold til den her erhvervserfaring, så er vi også, altså, de er erfarne folk, så I får det der modspil, og I får nogen, der ligesom kan dele nogle problematikker på det. Måden vi så gør det på, det er faktisk sådan lidt, vi siger, at vi deler det op i 50% formel læring, vi giver 25% til det, vi kalder on-the-job erfaring, altså hvor I bruger tingene ude hos jer selv, eller bringer det med ind i lokalet, når vi sidder der. I kan se igen på billedet, det her det er fra makroøkonomi i foråret, hvor der var knald på. Det er sådan, vi sidder. Og så samarbejder vi de sidste 25%. Men for at give jer lidt mere indsigt i netop den her del af det, så vil jeg byde Philip velkommen ombord, og tak fordi du igen vil komme ud af dit program. Men jeg tænker, at de må høre det fra nogle af dem, der står dernede, og så underviser i forhold til, hvad er det grunden for det her. Så det håber jeg, du vil dele en hel masse gode erfaringer med. Ja, helt bestemt, og velkommen til, og tak fordi jeg overvejer at tage en MBA, fordi det er faktisk en vigtig beslutning. Og jeg har taget den første skridt ved at komme her i dag. Og det jeg skal lige forklare om de næste 15 minutter, det er, hvad foregår der egentlig i undervisning, og så skal vi også snakke en smule om eksamen. Jeg deler lige min skærm, så I kan se, hvad vi har med her. Det grundlæggende er, at vi selvfølgelig i MBA-uddannelsen har de fag, som Christina allerede har vist jer, og lige om lidt kommer vi egentlig til den dagsordenspunkt, de mest venter på, det er nemlig, at Michael fortæller, hvordan det virkelig er, så det er en, der har gennemlevet det. Christina og mig er jo bare undervisere, så vi ser det fra vores perspektiv. Men meget kort om mig selv. Jeg er professor på Økonomisk Institut, forsker og underviser både dagstuderende og MBA-studerende, arbejder meget med virksomhedsdynamik og er nationaløkonom af min egen opdragelse og træning. Udover at forske, så sidder jeg desuden i Danmarks Nationalbanks repræsentantskab, sidder i Konkurrencerådet, hvilket faktisk også er det emne, jeg delvis underviser på MBA'en, og så er jeg lige kommet i bestyrelsen for Danmarks Innovationsfond, hvor vi finansierer blandt andet startups og skaleringsvirksomheder. Så der er også noget andet ud af selve forskning, og det er faktisk noget, I vil møde med langt de fleste undervisere på MBA'en, at de også har indsigt fra andre anvendelser af deres faglighed, af deres forskning i en praktisk og praksis kontekst. Min relation til MBA'en, jeg har formodentlig undervist på MBA'en efter en pandemie af 15 år efterhånden, har været med til en række studiereformer, blandt andet den reform, som I lige har set med det nye program, hvor vi opererer med kernefag, core-fag og så diverse valgfag, så man kan faktisk skræddersy sig MBA'en i det fulde, høje Triple Crown akkrediterte kvalitet hen over sin egen karriereønsker og har egne karrierebehov. Og så desuden har jeg hyppigt haft glæde med at være med i vores akkrediteringer, nemlig den her godkendelsesproces, hvor andre business schools og andre eksperter fra hele verden tester, måler og vejer, hvad er det, der foregår ind
på MBA'en på Aarhus BSS, og hvis det er godt nok, så får man denne kvalitetsstempel, som få business schools i verden rent faktisk er i stand til at opnå. Så til emnet. Hvordan foregår undervisning? Hvad er det, der venter jer, når I går ind i rejsen som MBA-studerende? Det er virkelig helt grundlæggende, at vi har jo et stof, et faglighed, og det kan blive til en stor stak bøger eller online ressourcer. Og så vil vi derfra gerne hertil, efter 2 år, eller 3 år, eller 4 år, eller 6 år, får man hætten på. Hvad er der så, der sker undervejs? Og i virkeligheden er der kun én ting, der kan bidrage her, og det er nemlig undervisning og læring. Og en smule eksamen også, som er betinget. Og det vigtigste er egentlig at forstå, at jamen, vi kan gøre vores, vi kan give jer de ressourcer, de platforme, de muligheder for interaktion, men i sidste ende er alt det, der flytter jer, det der foregår hos jer selv, det der foregår ind i jeres hoved, i jeres erfaringsunivers, det er det, der flytter jer fra et eller andet abstrakt stof og lærebogsagtigt noget, hen til man rent faktisk har MBA-stemplet, og kan virke derud i sin egen organisation, i sin egen karriere fremadrettet. Så det er en stor opgave at facilitere jeres læring, men det er det, der sker hos jer, der rent faktisk gør forskellen i sidste ende. I møder på MBA'en rigtig mange forskellige undervisere. I kommer også til at møde forskellige undervisningsformer, men jeg vil her de næste 10 minutter lige vise jer nogle fællesnævner. Men grundlæggende, I møder ikke en underviser, der ikke er fuldt internationalt anerkendt forsker med ekspertise i de respektive forskningsemner og genstandsfelt, man arbejder med. I vil næsten uden undtagelse kun møde forskere, der også har en praksisrelation, som rent faktisk anvender noget af deres viden ud hos virksomheder, eller som rådgiver, eller i diverse gremer og ekspertgrupper. Og så har vi også en relativt hårdt adgangsprøve for at overhovedet komme i betragt som underviser på MBA, og det har lidt at gøre med, hvilke pædagogiske tilgang der er. Så det er typisk meget erfarne folk, og så som Christina for tiden har screenet, om det er egnet og pædagogiske færdigheder til, at man vil lade dem slippe løs på MBA-gangene. Så jeg vil lige komme til fællesnævnerne. I hvilken som helst af de fag, I kan vælge på MBA'en, vil I altid dybest set starte med, at der er et pensum. Så det vil sige, at der er nogle lærebøger, der kan være nogle forskningsartikler, online materialer, videoer og ting og sager. Så der vil være et univers af indholdsmateriale, som definerer den faglighed, og det er sådan set, om det er human resource management, eller om det er finansiering, eller om det er industriøkonomi, som er det fag, jeg underviser. Så vil der altid være en definition, hvad er genstandsfeltet i det her. Og derfor der flytter vi os så op til, at vi i sidste ende slutter alle vores fagforløb med et eksamen. Og jeg kommer nok lige til at knytte et par kommentarer, hvad det er, fordi det gode, når man underviser voksne, når man underviser MBA'er, så er det ikke sådan det der helt traditionelle 4 timer i et lukket sportshal, hvor alle folk skriver på livet løs. Vi har nogle andre eksamensformer, når vi kommer til MBA. Men undervejs, fra pensum, fra den stof, som definerer MBA-indholdet, hen til der, hvor I sådan set har bestået det fag og har tjek og videre til det næste faglige udfordring. Der vil der altid være elementer som de 4 undervisningsdage. Alle fag er delt i 4 moduler, og hver modul vil altid have en undervisningsdag. Så vil I møde øvelser, og I vil møde en række interaktive online-aktiviteter. Og for eksempel en undervisningsdag, altså sådan en fredag, hvor vi er sammen i 9 timer, eller en lørdag, hvor vi er sammen i 9 timer, den vil basere sig på traditionelle forelæsninger, der vil forekomme noget gruppearbejde, der vil være studenterfremlæggelser. I de øvelser, der ofte vil være en element i de forskellige MBA-fag, der vil det være ganske hyppigt noget case-løsning, case-analyser, noget af det kan være solo, noget af det kan være i grupper, der kan være helt traditionelle hjemmeopgaver, der ligger i det, som simpelthen får jer til at arbejde med det materiale fra forelæsningerne, eller til at anvende den viden fra faget på jeres egen praksis. Og så vil der være online aktiviteter, som meget typisk ser vi peer feedback setups i de forskellige fag. Nogle fag vil bruge diskussionsforer, hvor man har en lidt mere informel dialog om fagets emne, som er faciliteret af underviseren.
eller der kan også være endda tutorials, altså det vil sige ekstra særlige fordybelsestilbud, som ofte vil foregå via Zoom for bestemte elementer, så man siger, okay, det her fangede jeg ikke, eller det her vil jeg gerne høre mere om. Så vil vi også møde sådan nogle elementer i de forskellige fag. Jeg vil gerne lige give en indflyvning, hvordan det så ser ud. Man er indskrevet, man har sagt, okay, de og de fag, og I kan se alle fagbeskrivelser online, hvad foregår der i det her fag, hvad for nogle færdigheder opnår med det, og er det hensigtsmæssigt at læse det ene fag før det andet, eller efter det andet. Så I har styr på det, og nu har I skrevet jer op. Så vil I på en tidspunkt, en par måneder inden faget starter, der vil I modtage noget, der svarer til et pensumliste. Det kan se lidt forskelligt ud her, det er så for det fag, jeg underviser for tiden. Der er en kort, og I skal ikke læse, hvad der står på skærmen, men bare for at give jer en flavor. Der er en kort indflyvning, hvad er det for materiale, vi bruger her, og så vil modulerne være beskrevet. Og her det første modul, det er så marked og konkurrence, det er den, jeg lige underviste for 14 dage siden. Og når man så kigger ind i det, så ved I, okay, hvad er det, jeg skal have selv forberedt inden forelæsningen. I kan så også se, i samme modul er der så en opgave. Det er faktisk det, mine studerende lige svider hen over nu. Den skal de aflevere per søndag. Og efter opgaven er der så en peer feedback proces, som er online faciliteret. Og så starter vi med modul 2 en par uger efter, og igen samme struktur, modulbeskrivelse, hvad skal jeg have læst for at komme ind. Så der er relativt meget styr på, hvad der sker hvornår, og I vil altid inden semesterstart kende alle jeres datoer, afleveringer, og det er selvfølgelig koordineret med de forskellige undervisere, så man ikke står lige pludselig med 5 afleveringer på en mandag. Så det er selvfølgelig aftalt, hvad der sker hvornår i løbet af semesteret. Så nu dukker man op på campus, man har valgt det her fag, man dukker op på campus. Hvad møder jeg så? Jamen, I har jo den her enorme pensum, bjerg, der ligger der, og den faglighed, som I gerne vil komme igennem. Hvordan faciliterer vi så det som underviser, og gør det muligt for jer at komme ind i den her faglighed? Fordi pointen er jo, at I opnår forståelse. Det er ikke, fordi man skal bare lytte til andre, der har forståelsen. Og I vil mange elementer vil I kende. Så det klassiske er selvfølgelig, at der er forelæsningselementer, så det er bare et screenshot af en del af de slides, jeg kørte med her for 14 dage siden. Og der vil typisk på sådan en forelæsningsdag blive brændt 150 slides af. Men bemærke i slidestrukturen, der hvor den blå pil er, der vil der være tavleelementer. Så det vil sige, at vi hopper fra det mere traditionelle frontalundervisning hen til tavleelementer, som vil ofte være mere interaktive, hvor man selv skal måske løse noget individuelt, eller hvor underviseren vil lave en mindmap for en bestemt problemstilling, eller i mit fag, der vil vi faktisk endda tegne nogle grafer, eller måske kigge lidt på en matematisk formulering for dem af jer, der er til den slags. Det er selvfølgelig ikke alle, men for eksempel hvis man har en ingeniørbaggrund, så vil man gerne have tingene matematisk forklaret. Kommer man ind med en humanistisk uddannelse, så fravælger man den læringsmetode, og det vælger man selvfølgelig selv. Et andet ekstremt vigtigt element, I vil møde på selve undervisningsdagene, det er selvfølgelig gruppeøvelser. Og det er bare et eksempel fra en gruppeøvelse, vi kørte her forleden. For eksempel her er de relativt struktureret, så det vil sige, det er os som undervisere, der siger, at det er bordvis øvelse. Vi peger endda på, hvem af de mennesker, der sidder rundt omkring bordet, er processtyrende, altså bordstyrende. Så der kan være meget struktur på. Tingene kan også for nogle undervisning i nogle situationer være meget mere frit, mere diskussionspræget. Og her er det en specifikke opgave. Man skal finde nogle case-eksempler til nogle 3 koncepter fra faget: monopol, duopol, fuldkommen konkurrence. Det er nogle tekniske begreber, som vi har udarbejdet i faget. Og så finder man i grupperne cases, og bagefter er der det, vi kalder bazarpræsentationer, fremlæggelser. Også der ser vi både formater, hvor det er os, der bestemmer, hvem der fremlægger, eller hvor man gør det selvdrivende. Ikke mindst, fordi man også skal afprøve sig i forskellige roller i løbet af sådan en undervisning. Det er jo ikke kun det faglige indhold, men det er også det indhold, der er i interagere med andre, styre teamprocesser. Og når det er sagt, selvom vi understreger, der er interaktion af gruppearbejde, man vælger selv, om man er altså den ensomme cowboy, der rider alene, eller om man har sin helt faste læsegruppe, som følger en i 4 år. Der er alle spektre, og jeg har set alle studerende typer, både dem, der kæmper meget alene, og dem, der kun kan arbejde i gruppen, og vi ser det hele spektre, og alle klarer sig faktisk. Så det her er en uddannelse for voksne mennesker, så man vælger selv, hvor meget
man vil have den ene eller den anden undervisnings- og læringsstil i det. Så sådan ser sådan en dag ud. I har set nogle af de her billeder, gruppearbejde, præsentation af sine egne case-løsninger, præsentation af gruppens case-løsninger. Så det er alle de elementer, I har. Og hvis der er en ting, der er vigtigt, så baserer vi ligegyldigt, hvordan I selv lærer bedst, om det er i gruppe eller om det er alene, så sørger vi for, at der er interaktion og netværk. Fordi man lærer enormt meget af for eksempel en peer feedback proces. Ofte vil man jo tro, at peer feedback, altså det, at jeg giver en anden medstuderende en kommentar eller en bemærkning på hendes løsning af en bestemt opgave eller case, så går man jo ud fra det at for velkomne for, så det feedback bliver bedre. Det viser sig, at i pædagogisk forskning er faktisk en person, der giver feedback, der har den største læringsudbytte. Fordi man begynder at se problemløsninger fra en anden måde, og man øger sig også enormt meget i den her vigtige lederfærdighed, nemlig at give begavet og fremmende feedback. Det er jo ikke noget, vi er født med, det er noget, man skal træne. Den slags færdigheder kommer der også smuglet med ind i vores faglige pensum. Så helt grundlæggende ser I, at vi gang om gang kombinerer teori og praksis, så at vi kan bringe jeres egne erfaringer i spil. Jeg har set en gennemsnits erhvervserfaring på snart 15 år. Det dækker selvfølgelig hen over, at nogle mennesker kun har 4-5 års arbejdserfaring, og andre har måske haft 20-30 år på banen. Men når de her typer af erfaring mødes og bliver struktureret ind i en faglig dialog og diskurs, jamen så kan vi lige pludselig løfte. Og jeg har set nogle af de mest underlige læringsoplevelser, også for mig som underviser, når man udsætter sig som forsker for den praksiserfaring, der ligger faktisk i sådan et lokale, når du har dine 25 MBA-studerende, der faktisk kan forankre den faglighed ind i deres daglige drift af virksomheder, i deres daglige forståelse og de udfordringer, de har mistet eller kommer til at miste i deres virksomheder og organisationer. En sidste bemærkning, før jeg kort afslutter om det med eksamen. Hvordan foregår kommunikation på sådan et fag? Jamen alt i vores undervisning er styret gennem Brightspace, som er en lærings-undervisningsplatform. Det her er et screenshot, hvordan det ser ud for mig som lærer. Så der vil I kunne se modulindflyvning, så er det beskrivelsen af dag 1. Indunder vil I finde jeres handout, det vil der være en ugen, altså hvis I har undervisning om fredag og lørdag, så vil I mandag kunne se alt jeres materiale. Læsematerialen har I formodentlig fået flere uger inden. Gruppeopgaver eller enkelte opgaver, online aktiviteter vil også dukke op her, og systemet sådan set giver jer information i takt med, at de har brug for den. Så det er ikke fordi man skal finde rundt på en konfus hjemmeside, men man bliver sådan set guidet stille og roligt igennem sådan et semester. Der kører en kalender her, rigtig mange synkroniserer deres egen Outlook med de aktiviteter, afleveringer, hvad der måtte være. Så den her information er tilgængelig fra start, og når det er sagt, så er det altid kun et klik, før I er direkte kontakt med jeres underviser. Så hvis der er noget, der driller, noget man ikke finder ud af, eller man skal ud til brandslukning hos en kunde, og derfor kunne man ikke lide sin aflevering, så er det ikke længere, end at man kan skrive en e-mail eller ringe til sin underviser, og så finder vi ud af det. Så selvom der er meget struktur, så er vi altså også i stand til at akkommodere de begrænsninger, der selvfølgelig er for folk, der har rigtige jobs, ved siden af at prøve at passe en MBA samtidigt. Så jeg lovede jer, at jeg afslutningsvis, inden vi hører på Michael, der rent faktisk har gennemlevet alle de her ting, lige vil kort nævne lidt pejlemærker rundt omkring eksamen, fordi alle fag afsluttes med eksamen, hvor I beviser, at I nu har tilegnet der bestemte færdigheder, bestemt viden og bestemte kompetencer, og de kan anvende dem. Og fokus her er i virkeligheden på anvendelsen. Ikke mindst efter generative kunstig intelligens har ramt markedspladsen, giver det jo ikke ret meget mening at sådan afteste viden, fordi man skal bare finde viden og kunne forstå viden. Og det er det, vores eksamensform typisk sigter på, at det går på anvendelsen, at det går på sådan set verificering, at de har opnået den her kompetenceløft, der ligger i MBA-programmet. Så helst vil vi teste det i midten, der er ikke alle eksamensformer, der kan det, men det er den kombination af den viden, man har tilegnet sig, men det er så sandelig også den her anvendelse, nemlig ofte på jeres egen organisation eller virksomhedsudfordring. Og jeg har lige screenshotet lidt, hvad der ligger af mulige eksamensformer, og de varierer fra fag til fag. I får lige overblikket her, så vi ser ting som rigtig ofte vil det være hjemmeopgaver. Så tænker jeg, hjemmeopgaver kan ikke bare downloade dem fra nettet. Det kunne for eksempel være en hjemmeopgave, der beder jer om at bruge en industriøkonomisk analyse, det gør vi i mit fag, anvendt for jer specifik branche.
og givet at jeres branche i 2023 er et andet sted, end har været i 2022, så er der bare ikke nogen kilder, der gør det. Det er jer, der skaber det ud af eksisterende viden, ud af den anvendelse af den her faglige industriøkonomi, som I anvender på jeres situation, på jeres virksomhed. Det kunne være et eksempel, hvorfor vi kan faktisk operere med sådan noget som hjemmeopgaver, hvor man har en hel uge for eksempel. Så kan der være mundtlige eksamener, som vi også bruger i flere af fagene. Vi har også nogle helt traditionelle ting, så har vi også set, for eksempel finansiering i vores obligatoriske fag. Der ligner det mere som de eksamener, I måske kender fra jeres egen tidligere uddannelse. Men ellers ser I et bred vifte, meget ofte hjemmebaserte opgaver, meget ofte over flere dage, og ofte ser vi også et princip, hvor man bruger afleveringer, der har sket i løbet af semesteret, og kompilerer dem til et portfolio, en bedømmelsesportfolio, for derved simpelthen at måle den læring og den aktivitet, der har været over igennem. Så alt i alt, ikke super skræmmende eksamensformer, ofte tilpasset til den situation, som de enkelte fag fokuserer på, til den færdighed, de enkelte fag fokuserer på. Jeg vil nu give ordet videre til en, der har prøvet alt det her, og kan forklare, hvordan det egentlig føles, når man er MBA-studerende, og hvordan man arbejder med de her ting i praksis. Værsgo, Michael. Tak skal du have, Philip. Det kan godt være, at eksamenerne er tilpasset, men de er stadigvæk hårde at komme igennem, synes jeg. Men tak fordi, at jeg måtte komme her og fortælle lidt om min rejse igennem MBA. Og skal ligesom jeg kan få den her op. Jeg håber, I kan se min slide nu. Jeg hedder som sagt Michael, og er i dag 57 år. Jeg er gift og har 3 voksne børn i dag. Og jeg startede, eller hvis jeg skal, og jeg er uddannet, min almindelige uddannelse, eller baggrund, det er uddannet astrofysiker. Så det her med at starte på en MBA var i hvert fald nogle meget nye fag for mig. Jeg er i dag ansat som IT- og indkøbschef i det, der hedder Styrelsen for IT-læring i Børne- og Undervisningsministeriet. Jeg startede tilbage på MBA'en i 2016, så der var jeg 50 år, så lige lidt ældre end gennemsnittet. Undskyld, jeg afbryder lige, Michael. Vi kan ikke se din PowerPoint. Kan vi ikke det? Hvordan gør vi så det? Du skal share din screen. Nå, det er derfor. Ja, det var godt, du sagde det. Undskyld. Det får du. Det er godt, du sagde det. Så håber jeg kan se den nu. Det ser fint ud, tak. Godt. Ja, men det der står på den første side her, det var det, jeg var i gang med at sige, at jeg startede i 2016, og så brugte jeg faktisk hele den tilladte periode på de 6 år, inden jeg blev færdig i foråret 22. Og det gør grund til, at det tog så lang tid, det var fordi jeg faktisk holdt et helt års pause, da jeg var færdig med de almindelige fag, og så inden jeg skrev min masterprojekt. Og jeg har lige skrevet lige til højre her, ikke? Og det er meget forskelligt, hvad man kan skrive om. Jeg skrev om strategisk indkøb i min styrelse i forhold til de her nye grønne krav og den grønne omstilling. Så hvad kunne min styrelse gøre for at bidrage til den grønne omstilling? Så vil jeg fortælle lidt om, hvorfor jeg egentlig valgte en MBA, og hvorfor jeg lige startede, og hvorfor lige på Aarhus BSS. Jamen, jeg oplevede, at jeg igennem mine mange år på arbejdslivet havde fået nye arbejdsopgaver og nye roller, og jeg synes, jeg ofte i hverdagen manglede nogle ledelsesværktøjer, eller få sat nogle teoretiske begreber på de praksiser, man så udvikler over tid. Jeg har der været på mange kortere kurser i projektledelse eller anden form for kurser, hvor man ligesom får bygget lidt på, men jeg synes, jeg manglede med det samlede uddannelsesforløb. Og derfor så havde jeg sådan i længere tid gået og også talt lidt med virksomheder om, at jeg godt kunne tænke mig at komme på noget efteruddannelse, længere efteruddannelsesforløb, og gerne på kandidatniveau. Og
der synes jeg, at MBA'en var en oplagt mulighed. En generel uddannelse inden for bredt, som øh, både Philip og Christine også har sagt for virksomheden. Øh, så der både kombinerer praksis og så den her inden for alle dele af virksomhedens strategiske overvejelsespunkt, tænker jeg. Det vil sige, at vi kommer bredt omkring alle dele af en virksomhed eller en organisations problemstillinger. Og det synes jeg lød rigtig spændende at gå i gang med det. Så havde jeg et krav om, at uddannelsen skulle ligge tæt på, hvor jeg bor. Det vil sige, at jeg skulle ikke til at bruge rigtig meget transporttid, hvis jeg skulle starte på en uddannelse. Det skulle komme til at hænge sammen med mit privatliv også. Og så var det også vigtigt for mig, som både Philip og Christine også har sagt, at det var en uddannelse, der var akkrediteret, sådan at jeg også kunne få noget med, altså at det jeg kunne få på mit eksamensbevis og på mit CV, at det var anerkendt som en god uddannelse. Så det var vigtigt for mig. Og så er det også vigtigt, at de undervisere, at de var førende inden for deres felt, det vil sige, at jeg skulle virkelig få taget noget med mig hjem, når jeg gik til undervisning. Og jeg havde selv nogle kolleger, som var startet på MBA'en i Aarhus, og sagde, at det var et godt sted, og det var nogle gode undervisere, så derfor så var det naturligt, at jeg valgte det. Jeg valgte det også, fordi at det var modulerbygget, altså det, som der også blev sagt før, at meget høj grad af fleksibilitet i forhold til, hvordan jeg vil tilrettelægge mit eget forløb. Når man betalte på 2 år, 4 år, og nu tog jeg det så på 6 år endte med, det betød rigtig meget, at det ikke var sådan noget, jeg blev fastlåst, eller jeg blev sådan i, at jeg lige pludselig skulle tage nogle bestemte fag på nogle bestemte tidspunkter, men at jeg selv kunne plukke og måske også vælge de fag, som jeg synes var mest interessante for mig. Det synes jeg også, at den her uddannelse, den var i hvert fald, den er på den måde attraktiv. Og så er det også vigtigt, at undervisningen er tilrettelagt efter en travl hverdag, som langt de fleste af os har, koncentreret om udvalgte fredag og lørdag. Det er bedre, end det for eksempel var 2-3 aftener om ugen, hvor det kunne være rigtig svært at komme afsted travlt hverdag med børn derhjemme. Så det med, at der var nogle udvalgte fredag og lørdag, hvor man så gav den en fuld skalle, det synes jeg var super fedt, og gav også et eller andet sammenhold, også hos medstuderende og også hos underviserne, at vi lige var sammen 2 hele fredag og lørdag, og det synes jeg var rigtig en god måde at gøre det på. Det er bedre at sige til sin familie, at jeg er lige væk den fredag og den lørdag, at man er væk 2 til 3 dage om ugen i lang tid. Men så er det også vigtigt, og det er måske ikke, hvorfor, men det er i hvert fald vigtigt, at man har sin virksomhedsopbakning. Det er tit dem, der betaler for ens uddannelse. Så der er selvfølgelig et meget stort økonomisk aspekt af det. Men der er også et tidsmæssigt aspekt, fordi man skal have fri i hvert fald om lørdagen på nogle udvalgte dage i løbet af et semester. Og hvis man følger 2 eller 3 fag, så kan det alligevel blive til nogle fredag og lørdag. Og så er det altså rigtig vigtigt, at man har sin virksomhedsopbakning i forhold til at bruge tid på det. At der faktisk, det skal prioriteres, sådan at der ikke er, der kan selvfølgelig altid komme noget for, som Philip sagde før, men hvis man ikke får det prioriteret ind i en meget, meget travl hverdag, så kan der lige hurtigt forsvinde nogle fredag. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt, fordi så kommer man hurtigt langt bagud. Men det var sådan lidt om, hvorfor jeg valgte MBA'en og på Aarhus BSS. Så vil jeg fortælle lidt om studietiden, og hvordan jeg følte det. Jeg startede faktisk med et enkelt valgfag efteråret 2016, så jeg var ikke sådan helt klar på mig selv, om det var det, jeg ville, og om det faktisk var noget for mig. Men da jeg havde haft det valgfag, så synes jeg faktisk, det var rigtig, rigtig spændende. Så derfor så var det ligesom det, der sagde, der vil jeg faktisk godt tage en hel uddannelse. Men jeg måtte også finde ud af, hvad det var hvorfor jeg ønskede mig den her MBA. Det kommer jeg lidt tilbage til. Altså er det fordi, at jeg ville have uddannelsen på mit CV? Var det fordi, at der var nogle bestemte ting, der interesserede mig rigtig meget? Var det vigtigt for mig at komme hurtigt igennem, eller var det ikke? Var det vigtigt for mig at få gode karakterer?
Sådan nogle ting, synes jeg var nødt til lige at overveje, fordi det kommer rigtig afhængig af, hvad man svarer på til det spørgsmål. Så tænker jeg, at man skal tilrettelægge sit studieforløb lidt forskelligt. Og det jeg fandt ud af, det var, at jeg synes, det var rigtig spændende, de her fag, så derfor så vil jeg gerne få så meget med mig som overhovedet muligt for hver fag. Og derfor så fandt jeg hurtigt ud af, at jeg maks skulle følge 2 fag per semester. Ved siden af et fuldtidsjob, og så på det tidspunkt 3 børn i teenagealderen, så var det, synes jeg, en virkelig fin sag at læse op bare til 2 fag. Men det virkede for mig, men det betød også, at det krævede meget stor opbakning fra familien. Jeg var nødt til et periode at gå på kompromis, både med arbejde, fritid og familie, synes jeg. Så det kræver noget af ens nære omgangskreds. Jeg var nødt til at sige nej til rigtig mange, det synes jeg, er sådan udflugter eller familie kom sammen og sådan noget. Så jeg var nødt til at prioritere hårdt for at få læst op på det her. Men jeg synes, hvis man kan det, så synes jeg, at det fungerede fint. Der er meget læsestof, så man kan ikke nå at læse det hele fra gang til gang, så man er virkelig nødt til at prioritere, hvad er vigtigst. Og så synes jeg også, at det var noget af det, som jeg har oplevet, som var rigtig, altså, fordi når man så kommer afsted fredag og lørdag, så skal det også virkelig være noget, som man glæder sig til. Der synes jeg egentlig, at underviserne har været udvist, altså var utrolig engageret, havde et meget højt fagligt niveau, hvor man fik lagt både flere lag på, både teoretisk, men også evidensbaseret viden. Men også, at man tit blev udfordret på sin egen praksis, og det synes jeg var lige så vigtigt, at vi fik brugt, kan man sige, det vi kom med, og at underviserne også faktisk var interesseret i vores hverdag. Så jeg synes, det var et godt undervisningsmiljø, hvor jeg synes, underviserne var i øjenhøjde. Så vil jeg også gerne fremhæve, at jeg fik et rigtig godt netværk af medstuderende, og det blev udbygget for hvert nyt fag, man tager, så kommer der nye studerende. Nogen er på at starte lidt senere, eller lidt før en, og så videre, så man møder nye mennesker hele tiden. Men heldigvis så er der også nogle medstuderende, som man kan følge over tid, og dermed så får man faktisk et super godt netværk. Det oplevede jeg i hvert fald. Så de her studiegrupper, som vi blev placeret i, eller selv valgte i forbindelse med, at vi måske skulle lave nogle større gruppeopgaver i de forskellige fag, de var helt centrale for mig, og det var nogle, jeg faktisk brugte over lang tid, også selvom man ikke nødvendigvis måske lige fulgtes helt med på samme, kan man sige, hastighed med alle fagene, men så var der nogle fag, man havde sammen, og dermed så holdt man fast i de der gode studiekammerater, man har fået i et fag tidligere. Og det synes jeg i hvert fald var noget af det, der gjorde, at jeg klarede mig igennem de her fag, fordi det er meget, man skal sidde og læse og sidde selv og forstå, og der er det super vigtigt, at man finder nogle gode studiekammerater. Vi brugte meget videomøder i en travl hverdag, så det der med, at vi kunne sige, at vi tager lige en time fra 9 til 10 om aftenen. Det er altså meget mere fleksibelt, end man absolut skal mødes fysisk, hvor folk kan komme mange steder fra, faktisk i landet. Så mange videomøder, hvor man lige tager det, og så en gang imellem, så mødes vi fysisk, og faktisk ofte ude på hinandens virksomheder. Og det gav faktisk også noget, synes jeg, det her med at komme ud og så se, hvordan er en andre studerendes hverdag i virkeligheden. Så det gav også en indsigter, hvordan de arbejder. Det kan være den måde, man sidder på, arbejdsmiljø og alt muligt andet, som man kan tage med sig, når man kommer ud og møder hinandens hverdag. Og så synes jeg også, at med de her studiegrupper og kan man sige selve undervisningen oplevede de udfordringer, jeg selv stod med i hverdagen, om det så er ledelsesmæssige udfordringer eller alle andre, så havde de fleste andre også oplevet det. Og det vil sige, at det gav en stor grad af fortrolighed, synes jeg, og lyst til at give fra sig, når de sad til undervisning. Jeg synes også, det var noget af det,
jeg kan huske, at der blev lagt stor vægt på, at vi skulle bruge vores egen virksomhed som cases i både opgaver og til eksamen. Og det synes jeg gjorde fagene meget mere relevant og anvendeligt for mig, det her med, at jeg kunne få lov til at relatere det til min hverdag, og sætte min hverdag i perspektiv i forhold til den undervisning, der var. Så den her tydelige kobling mellem teori og praksis, som Philip også var inde på, det synes jeg var super givende, og noget af det, som jeg i hvert fald har taget med mig fra uddannelsen, at have det samspil. Der var også tit gode cases fra gæsteforelæsere eller fra medstuderende, som holdt oplæg om hvordan det var i deres virksomhed. Og det synes jeg har været guld værd. Så har jeg valgt 3 gode råd. Den ene var jeg inde på, det her med, at jeg tror, at det er ret vigtigt, at man fra start eller ret hurtigt skal gøre sig bevidst om, hvad er det for en MBA, man gerne vil have. Eller fordi man gerne vil have høje karakterer, når man går i gang med et fag, eller fordi man gerne vil være nysgerrig på nye felter. Der er mange fag, som også blev vist før. Nogle af dem er mere relevante for en i hverdagen, afhængig af, hvad man sidder, hvilken stilling og hvilken virksomhed man sidder i. Så kan det være, at i min verden, der er måske finansieringsfaget ikke så vigtigt. Jeg er ikke ude og skal afdække forskellige risici i forhold til valutakurser og sådan nogle ting. Men jeg synes, det var spændende fag alligevel. Men det skal man gøre sig, synes jeg, bevidst om det er, om nogle fag er vigtigere end andre, og behøver man så have topkarakter i de fag, eller hvad vil man bare klare sig igennem i nogle fag, og så gøre det godt i andre. Fordi det betyder lidt i forhold til både ens arbejds, kan man sige, indsats, men også i forhold til, hvad det er, at man ikke drukner i, måske i, at man tror, man skal have 12 i alle fag. Og så det her, find dig en studiegruppe, eller nogle medstuderende, hvor I kan spare med hinanden. Brug, som sagt, online møder. Det er meget mere fleksibelt. Det har jeg i hvert fald brugt rigtig meget af. Også studieportalen, hvor I kan spørge ud, hvor man i ens gruppe om, hvad noget, man ikke lige forstår i stoffet eller et eller andet. Der er andre, som garanteret har de samme spørgsmål eller udfordringer. Så det synes jeg, det er i hvert fald nogle af de greb, jeg har brugt meget af, og også tænker en af årsagen til, at jeg synes, at det har været et super spændende studie. Så til sidst kan jeg have taget med mig. Jeg synes, det er helt generelt et bidrag til min personlige udvikling, og også min karriere. Jeg sidder i dag som IT- og indkøbschef. Det gjorde jeg ikke, da jeg startede. Så det er jeg overbevist om, at det lag, jeg har lagt ovenpå her med den her uddannelse, den har været med til, at jeg kunne gå den vej. Det har også givet mig nogle ledelsesværktøjer, som var noget af det, jeg ønsker mig. Nogle værktøjer, der kunne styrke mig i forhold til de beslutninger, som jeg træffer. Og også forstå, hvorfor det er, at de beslutninger, jeg træffer, de er faktisk også gode. Det har udvidet helt overordnet min horisont, og har givet mig en bred forståelse for, og en mere holistisk indsigt i min egen virksomhed, eller i virksomheder generelt. Altså, hvad er det for nogle ting, som en virksomhed arbejder med? Hvad er det for nogle elementer i en virksomhed, som er vigtige for, at man lykkes som virksomhed eller organisation? Så den her holistiske indsigt, det synes jeg er noget, jeg har draget nyt af. Og så helt den der bedre forståelse for andres fagligheder. Altså det her med, at man kan gå op i økonomiafdelingen, og så kan man forstå både begreber, men også hvad det er, der er vigtigt for dem i deres faglighed, i deres arbejde. Så den her med forståelse for andres faglighed, det synes jeg altså også, at jeg bruger i min hverdag. Og så et lag på i forhold til strategisk tænkning, og det her med, at når jeg lave informerede beslutninger, det synes jeg også, at jeg tænker over, når jeg skal lægge et forslag op til min ledelse, jamen så skal jeg at jeg skal sætte dem, de skal være bygget på informerede beslutninger, de anbefalinger, der kommer. Det er jeg i hvert fald mere bevidst om nu, end jeg var før. Så synes jeg også, at jeg står stærkere i forhold til helt klart til at kunne bidrage ind i virksomhedens fortsatte udvikling inden for eksempel forandringsledelse og organisationsudvikling. Der er jeg meget bedre klædt på til at bidrage ind i det arbejde. Og så har jeg fået et super godt netværk af medstuderende. Ikke så mange i dag. Jeg har måske
en 10 stykker, som jeg løbende snakker med, men det synes jeg også er super fedt. Og man har fået generelt et stort netværk. Jeg tror, det var det. Tak skal du have, Michael. Det er altid godt at høre, når vores alumner, de ligesom fortæller, hvordan de i grunden ser det på den anden side af bordet i forhold til det. Jeg tænkte på, nogle af de der overvejelser, altså var der noget ligesom, altså i forhold til overvejelser om at tage MBA'en, var der så noget, der ligesom overraskede dig måske undervejs, altså sådan i forhold til, at det har du i grunden ikke regnet med, at det ville du opleve på MBA? Jamen, altså, det ved jeg ikke. Ja, måske, at den her, at undervisningen var så tilrettelagt så meget i forhold til det her, kan man sige, evidensbaseret. Det tror jeg måske overraskede mig lidt. Altså, jeg havde nok forventet, at jeg gik ind, og så skulle jeg læse nogle lærebøger, og noget teori. Men den her med, at undervisningen var så, som Philip også sagde før, var så sådan en ping-pong imellem noget teori, og så noget praksis og noget evidensbaseret. Det tror jeg overraskede mig. Altså, det har jeg i hvert fald ikke lige overvejet, at det var sådan, det var. Men det synes jeg faktisk var et af de helt store, kan man sige, goder ved, eller positive ting ved MBA-studiet. Det er det helt klart. Og at det her med, at man kan tage det, altså der bliver lagt vægt på, at man skal tage det med tilbage og bruge det i sin hverdag. Det synes jeg er meget positivt. Ja, men jeg kan også, altså det er jo også noget, det vi siger, i hvert fald også i forhold til, ja, at vi jo gerne vil sige, at vi giver noget med. Jeg tænker på, og det kan du måske også byde ind på, Philip, i forhold til det her med, at man kan jo forestille sig, at man måske tænker, altså der er jo både finansiering, industriøkonomi og makroøkonomi og sådan nogle ting, men alt det her matematik og alt sådan noget der, at det, hvis man nu ikke er i den boldgade, er det så noget, du tænker, man skal være bekymret om? Altså det er jo nogen, der godt kan vise sådan lidt, kan jeg klare det her? Altså har jeg i baggrunden, selvom jeg viser, at vi er den her meget store diversitet og sådan noget der, det ved jeg ikke, Philip, hvad tænker du nu, du har stået der i 15 år, og du har mødt alle, så... Altså vi har, ja, altså det er helt enig, det kan være, for nogle af fagene er det simpelthen en faglighed, der kommer for eksempel fra nogle relativt tekniske tilgange, og det vi gør i undervisningen, at vi viser deltagerne de tekniske tilgange også, men det er ikke det vi eksaminerer i. Og det vil sige, hvis man så har en ingeniørbaggrund eller andet vis har smag for de teknisk-matematiske løsningsveje, så er det en fantastisk måde at lære og tilegne sig det stof på. Men hvis man ikke har den læringsstil, og hvis man kommer med en kommunikationsbaggrund eller er jurist og tænker, hvad er nu det her? Jamen så vil der også altid være en case-fortælling, der vil også ofte være teoretiske koncepter til præcis det samme stof. Så fagene vil faktisk tilbyde tekniske elementer i deres undervisning, men det er ikke det, vi aftester, det er ikke det, vi afprøver. Og det er simpelthen forskellen til vores dagstuderende. Når undervisere på HA eller kan mærke, så skal folk jo kunne gøre det bagefter. På en MBA, det er jo ikke meningen, at nogen bare fordi de har født en regnskabsfag, de skal ikke blive revisor bagefter. Men de skal kunne forstå og gå i dialog med de folk, der er revisorer. Og det er virkelig der forskellen er. Så teknikken, der bliver faktisk, selvom den kan virke skræmmende, når man ser pensum og så videre, det er faktisk ikke afgørende, at man egentlig kommer igennem det. Nærmest tværtimod vil jeg sige, at jeg har set i årenes løb rigtig mange deltagere, der bruger det, fordi det er en fantastisk læringsværktøj, og andre studerende, der fravælger det. Så det bestyrer man faktisk selv. Vi giver det som tilbud. Michael, du nikker, så jeg går ud fra det, fordi du tænker, at det er også sådan, jeg oplevede det. Jamen helt sikkert. Nu kommer jeg selv fra naturvidenskabelig baggrund, så lige præcis det med matematikken var ikke så svært for mig, men jeg havde der mange medstuderende, som Philip siger, hvor det var meget, meget nyt, og en helt anden verden, end den, de nogensinde havde været i før. Så, og der er det igen utrolig vigtigt, at man får koblet sig sammen med nogle medstuderende, der måske har lidt mere flair for den slags ting, og så kan hjælpe en igennem for eksempel sådan nogle fag, hvor det kan være lidt svært med det tekniske. Så igen, medstuderende i forhold til det, og så kan der være andre fag, hvor jeg var længere væk fra, kan man sige, fra det.
Så var der nogle andre studerende, som kunne hjælpe mig med de typer af fag. Så ja, nogle af fagene er som sagt meget en del teknisk i det, men jeg synes ikke, det er noget, der bør skræmme folk fra at starte i hvert fald. Ja, bestemt ikke. Philip, jeg Christina, tænker på, hvis jeg måske kort kommer ind, at vi skal også huske på, at der er jo en grund til, at nogle af de her fag har den ambitionsniveau, og det skyldes simpelthen alle de her akkrediteringsprocesser. Så selvfølgelig kan man også få de 3 bogstaver et eller andet sted, hvor det foregår i Spanien, og man er på ferie, og så man også kalder sig MBA, og så slipper man for at måske udsætte sig selv for det tunge, men så er det heller ikke akkrediteret, så man skal lige være klar over, at det kommer, fordi vi er i den her klub af business schools i verden, der simpelthen kører på det niveau, og det kræver også, at man bliver konfronteret med nogle ting, der måske er umiddelbart lidt vanskeligt. Men jeg tror, i årenes løb, jeg kan ikke mindes om, at jeg faktisk har været nødt til at dumpe nogle de sidste 10 år på det her. Så der er et eller andet, der kører godt. det er jeg sikker på, i forhold til det, men det er jo, jeg tænker også, altså, en ting er jo nemlig akkreditering i forhold til, hvor man kan sige, det gør jo også, at der er noget kvalitet og noget niveau, og vi vil jo gerne udvikle folk, og ikke bare, så at sige, bekræfte dem i, hvad de gerne vil. Men Philip, hvis nu kigger på det sådan igen, med alle dine erfaringer, det der, hvad vil du sige måske er den største udfordring, når du møder de nye? Altså, hvad er der sådan upfront, sådan det de her har sværest ved, når de står i klasselokalet første gang? Jeg tror, det er en stor udfordring, at stå over for sådan et pensum, fordi det er min oplevelse som underviser, at det er en enorm mur, når jeg har valgt det her fag, og så tænker man, det er en helt univers af nye stoffer, nye begreber, og den evne, den har I alle sammen haft, men i sin daglige virke, der er det måske mere brandslukning, og så er det en nedkæmpelse af e-mails og mødekalender osv., og det der med at komme tilbage i den der studentermode, hvor man rent faktisk sidder og tænker, fint, nu læser jeg kapitel 1-4, og hvis jeg ikke kan forstå dem, så læser jeg kapitel 2 en gang til, eller så ringer jeg til min studiegruppe, eller til underviseren, eller hvad det er, eller finder mig en YouTube-video, der forklarer det. Så det der med at være studerende igen, jeg tror, det er en enorm udfordring, men når man så først er kommet gennem det første fag eller anden fag, så tror man er tilbage på det. Michael, er det ikke lidt sådan, det er? Man skal lige genlære at være studerende? Jo, det er helt sikkert, hvis man har været væk fra måske ikke har været på en uddannelsesinstitution, siden man stoppede sin første uddannelse, og så er det en kæmpe omvæltning. Og den der lidt til tider passive, kan man sige, indlæring, der er i det, og også det her kæmpe læsestop. Og så også det, som du nævnte før, Philip, det her med, ikke, vi er vant til at blive interrupted hele tiden af sin mobiltelefon, så man skal virkelig være, aflære det, når man sidder de der fredag og lørdag, så skal man aflære, man skal faktisk nærmest lade sin mobiltelefon ligge hjemme, fordi så man ikke bliver forstyrret, fordi ellers så får man ikke det optimale ud af undervisning. Super. Jeg kan se på tiden, at den løber, og jeg ved, at alle, og vi er super glade for, at I har brugt tiden sammen med os den sidste time, men jeg vil heller ikke opholde jer ud over det. Men I skal selvfølgelig vide, at I altid kan komme til os med spørgsmål, og vi svarer gerne, så ræk endelig ud. Og igen, tusind tak, Philip, for at bidrage ind i det her. Jeg ved, det bliver sat meget stor pris på det ude i den anden ende, og lige så, Michael, en fornøjelse at se dig igen, og også at du vil dele dine erfaringer igen. Vi ved, det gør en forskel for alle de overvejelser, som jer derude I må sidde med i forhold til den her rejse, man gør, når man tager MBA. Men for denne gang, så vil vi sige tak, og håber, vi ses igen. Men ellers så held og lykke med den rejse, I skal ud på. Hej!